Det var her, vi skulle sidde, ikke? Jeg valgte Gentofte HF, fordi jeg gerne ville gå på en skole, hvor der var en masse forskellige mennesker, som er meget diverst. Fordi folk kommer forskellige steder fra og har forskellige aldre og forskellige kulturelle baggrunde. Man bliver mere åbensindet. Med så mange forskellige typer af mennesker på rigtig mange forskellige perspektiver. Vi alle sammen kan komme godt ud af det med hinanden. Og det er virkelig nemt at blive en del af et fællesskab her på Gentofte HF. Man bliver støttet af sine medstuderende. Vi er forskellige mennesker, som har forskellige ambitionsniveauer, hvilket der også er plads til. Vi hjælper både dem, der er meget målrettede, Og ved præcis, hvad det er, de vil bruge den her uddannelse til. men også dem, der er mere afsøgende. Og som skal bruge noget tid på at finde ud af, hvad det er, de er gode til. Vi er primært en 2-årig HF, og vi tilbyder simpelthen et bredt spektrum af forskellige fagpakker. Ligegyldigt hvad man vælger, så vil man altid kunne finde noget, der favner ens interesse. Vi har et rigtig stærkt fagligt fællesskab her på skolen. Men vi synes også, det er lige så vigtigt at støtte op om deres personlige udvikling. Og opblomstring, det er fantastisk at være vidne til. Lærerne har jo en stor andel i den selvtillid, der bygges op på skolen. Men også mine klassekammerater har hjulpet mig med at føle mig mere tilpas og give mig sådan en selvtillid. Der er plads til, at man kan fejle, og det er med til at styrke ens udvikling, og det er virkelig rart. Lærerne har jo rigtig meget overskud. De griber os, når vi er på usikker grund. Men så har vi også så mange muligheder som SPS, studievejledning og lektiecafé. Der er et virkelig frit læringsrum. Vi hjælper hinanden rigtig meget i timerne. Jeg synes, det er fedt, at man ikke har standpunktskarakter. Og der kan jeg virkelig se, hvilken tryghed det giver, at man ikke altid skal være den med hånden oppe. Hvilket er super rart og virkelig behageligt. Vi møder eleverne i øjenhøjde. Eleven føler sig set og hørt og anerkendt, fordi det netop er en lille skole, hvor man ikke forsvinder i mængden. Hvis jeg skal beskrive Gentofte HF med et ord, så vil jeg sige inkluderende. Rummelighed. Muligheder. Diversitet. Dannende. Fantastisk. Fordi det er et helt unikt sted, som jeg ikke har mødt andre steder. Så derfor kan det ikke være andet. Vi har Danmarks bedste HF'er.